Hej, nej, det er Tommy. Fuck, du tager den hurtigt, mand. Har du ikke nogen venner? Ej, det er bare for sjov for helvede. Ej, det er... Nå, okay. Er du sur på mig, eller hvad? Jamen, det er sgu da ikke... Det er sgu da ikke noget... Det er sgu da ikke mig, der har... Det er da ham, der blev sur, så... Jeg kunne da ikke vide, at der var mennesker, der blev sur over det. Nej, jeg kunne ej. Nej, ja, selvfølgelig kunne jeg tage dig med hjem. Ja, det må du også undskylde. Nej, men du skal lige komme over, fordi at, jeg har egentlig sat kaffe på kanden, og så skulle jeg lige snakke med dig om noget. Ja, jeg har droppet at blive kendt nu. Ja. Så hvad er problemet? Vi ses om 10 minutter, ikke? Max. Så undskyld, Leif. Okay, vi ses om 10 minutter. Ja, hej. Kom ind! Hej Leif. Kom ind for, sæt dig ned. Hej Tommy. Jeg har det sygeste, jeg skal fortælle dig. Jeg skal være kendt. Jeg skal være kendt tv-kok. Kokkestjerne. Jeg troede, vi havde droppet det der med, at du skulle være kendt. Hvad snakker du om, mand? Du ved, jeg gerne vil være kendt. Altså, og så har jeg været nede og investeret i noget tv-apparatudstyr. Og der er en mikrofon. Og det er dig, der skal filme. Det er derfor, du er her. Et kamera og lyd. Okay. Og så sørg for, at jeg følger opskriften eventuelt. De skal jo ikke se, at jeg kigger efter den her kartoffelgratin, der er her. Ja. Lyder det ikke sprødt? Ja. Synes du ikke, det er en god idé? Altså helt ærligt, prøv at tænke på, at alle er startet med at være tv-kokke. Eller mange er. Hyttemeier, Bubber, BS, Claus Meier, ikke? Så rykker vi. Jeg ved sgu ikke, om jeg har en ingredienser, men det må vi lige se. Ja. Jeg har i hvert fald noget fløde, kan jeg huske. Okay, nu optager jeg, men den er helt sort, Tommy. Har du ikke tændt på det, eller hvad? Jo, Du har ikke taget den her af. Du har ikke taget klappen af. Fuck det, lad os komme i gang. Er du klar? Har du styr på mikrofonen og sådan noget? Ja. Jeg har ingredienserne, jeg er klar. Jeg tager bare lige den her på. Lad være at stikke den ind i hovedet på mig, ikke? Så for hele tiden holde den 45 cm, og så i en 45 graders vinkel. Ja. Er det ikke sådan? Jo, har du styr på kameraet? Jo, godt, fordi så kører vi den bare lige på, så prøver vi at køre det hele igennem. Er vi klar? Ja. Okay. Nu. Rigtig hjertelig velkommen, mine damer og herrer, til Tommys. Vi prøver lige igen. Prøv at lade være med det med mikrofonen, så tager vi lige hurtigt, for vi har lidt travlt. Undskyld. Mine damer og herrer, rigtig hjertelig velkommen til Tommys TV-køkken. Mit navn er Tommy, og jeg vil gerne lave en kartoffelgratin for jer i dag. Og ja, lad os bare komme til sagen. Det at lave mad, det har altid været en stor hobby for mig. Jeg har altid elsket at lave mad. Og det vigtigste at lave mad, det er at have noget til at have maden i. Og i dette tilfælde en, hvad man nu kalder sådan en. Og så har jeg noget olie og noget smør, rigelig smør. Jeg klipper det bare ud, ikke? Så har jeg kokosmælk. Tommy, skal man ikke bruge rigtig mælk? Nej, vi bruger smør, kokos, og så fløde i stedet for. Fordi det er jo ikke altid det er vigtigt at ligne de andre. Nogle gange skal man også ligne sig selv mest. Hvad fanden mangler jeg? Fløde. Vi har fløde. Og der er det bare vigtigt, at det skal være med Skal vi ikke spille SingStar, når du er færdig? Nej, prøv at stille tv-relevante spørgsmål i stedet for det der. Vi har prøvet at lave SingStar, og det virkede så ikke. Og det blev man ikke kendt på. Og nu laver vi tv-køkken i stedet for. Et stort fed hvidløg ned i suppen. Lige en hurtig ske på dit kokos, som du klasker ned i. Lidt fløde. Følger du med? Ja. Leif, kom nu. Og så lidt rigelig olie. Og så har du, så kan du røre rundt i det. Prøv at se. Så er den ved at være... Okay, nej. Det passer ikke. Det vigtigste ingrediens skal du selvfølgelig altid tage til sidst. Du tager kartoflerne. Nej, for helvede. Vi skal have tændt ovnen. Men det man gør, det er, hvis du står og ikke har snydt i forvejen, som vi ikke gør i det her program, så kan man gøre det, at man lige bare giver den maks gas. Ja, Tommy, må man godt bare skrue op på 350? Det kan man sagtens gøre. Nu ved jeg ikke lige, den der tror jeg. Okay. Og så tager du dine kartofler, og den nemmeste måde at skære dem ud, det har jeg lært, det er pas på nallerne, ellers kan den risikere at ryge af. Det kunne ikke være godt. Men hvis man bare sørger for at køre sådan her, så går det rimelig tæt. Følg med! Nej! Vi skal på hospitalet! Skal vi ikke huske at have dine fingre med? Nej, vi skal på hospitalet nu! Er du sikker? Ja, det bløder! Okay, så lad os komme afsted. Ja, nu! Leif. Du skulle have set dig selv nede på hospitalet, mand.
Det er fordi, der altid sker sådan nogle ting. Det er derfor, jeg ikke kan lide at være med. Ja, du er pisse bange, mand. Ah! Du er så bange, du er. Så kameraet, så kører vi videre. Så kører vi tv-show færdigt. Skal vi bare fortsætte? Jeg tror, det også, det her, det er Candice Potential. Det her. Det er det med et godt program. Er du klar? Ja. Ned med mikrofonen. Altså ikke for den langt ned. Sådan der. Er du klar? Ja. Velkommen tilbage til tv-programmet, hvor alt kan ske. Tommys TV-køkken. Op igen. Vi har været ude for et lille teknisk uheld. Nu er vi tilbage. Lad os se, hvordan det går med den sprøde gratin. Der var den der. Og så var der ovnen her. Så det er lige her. Filmer du live? Ja. Tommy, pas nu på, når du tager den ud. Au. Au, for helvede. Au, fuck. Prøv lige at filme væk, når jeg laver det her. Ja. Sig hej til kameraet, Lars. Hej, hej, det er live. Life's a bitch, and then you die. Her har vi så. Lækker gratin. Lækker gratin. I lyserøde farver, åbenbart. Damefarver. Så hvis der sidder nogle søde damer derude, så kan I eventuelt fange mig på Facebook. På min nye fanside. Og så kan I også fange live, hvis I vil. Det er bare sjovt. Jeg tror, vi skal sige tak. Tak til Live, som har stået bag kameraet. Og tak til Tommy. Tommy, ja? Skal du ikke lige smage på det? Det er rigtigt. Der skal smages på maden. Det klipper vi lige sådan, vi lige får smagt. Jeg tror, vi har en smagsprøvesperson. Jeg tror, han hedder Live. Skal jeg også smage på den? Ja, det tror jeg. Skal vi lige have finde en lækker kartoffel til dig? Den der måske. Der kommer lige en lækker kartoffel der. Haps. Gennem gevapsen. Sådan. Smager den godt? Det smager ikke af gratin. Det smager ikke af gratin. Det smager af Tommys gratin. Ikke godt, Live? Ja. Skide godt. Live kan lide maden. Sådan laver man gratin. Find opskrifterne på vores Facebook-side. Tommy? Ja? Jeg tror, jeg har fundet din finger. Sluk det kamera!